Jamen, det er Jens Olsen derude og Jens Rømand. Og Jens han sejler stille og roligt, han er jo sejler. Så. Det er noget med fuld respekt for havet og sådan noget. Det bliver nemlig bare rigtig sjovt, når man begynder med det der spæden ud der. Nu har vi det på video. Over 5 knop for tæt på land. Så har vi noget på Jens.